Velkommen til Fuglefjeldet. Og her skal vi altså dissekere en tiarmet blæksprutte. Mit navn er Hanna. Og jeg synes, det skal være sådan, at jeg lige dissekerer den, og så bagefter så er I velkommen til at komme op og røre og se og alt det, jeg har lyst til. Så er der plads til, at alle kan se rundt på bordet. Men det er altså en tiarmet blæksprutte. Vi har nogle af de 8-armede ude ved udstilling, som I kan se blandt andet herovre bagved og over ved Koratbladet. Den her 10-armede her, den lever frit i vandet. Den kravler ikke rundt ned på bunden, ligesom den 8-armede gør. Og den har de vinger heroppe, som den bruger, når den svømmer stille og roligt afsted i vandet. Hvis det skal gå rigtig hurtigt, hvis den skal flygte fra et rovdyr, så har den sin kappe, som er helt et stykke her. Og der kan den suge vand ind. Og hvis nogen skulle have prøvet at puste en ballon op og blive slidt på den, så ville det være det, der skete med blæksprutten, hvis den bare sprøjtede vand ud. Den har fuld kontrol over den retning, den nu fiser afsted i. Den har den her, det lille rør her. Så hvis den peger røret den ene vej, så bevæger blæksprutten den ene vej og den anden vej. Det er ret smart. Den har altså 10 arme. Den har 8 korte arme, og så har den 2 lange, som er kaldt fangearme. Og det hedder det, fordi det er den, den bruger til at fange mad med. Normalt så krøller den sammen, og så lægger de inde blandt de små arme. Og når der kommer en fisk forbi eller et eller andet, der er lyst til at fange, så skyder den mod de 2 stikker. Og på de her sugerop her, der sidder der en masse små tænder. Det tager jeg lige af, så jeg kan se. Så mit tandring her, de er bitte små, men altså de er fyldt tænder. Så de kan holde fast i byttet. Derudover så i hver eneste sugekop, der er der også en smagssans. Så når den tager fat i et eller andet, så kan den smage det spiseligt eller det uspiseligt. Det er også ret smart, inden man hopper det i munden. Og munden, den sidder herinde mellem alle armene. Og det er en af de få hårde genstande eller ting, der er på blæksprutten. Det der sidder lige her. Og det er et næb, ligesom et papegøjenæb. Nu hiver jeg det ud, så I kan se det. Og den ene del af næbet. Den anden del. Og det var næbet. Der er altså én ting til, der er hårdt på blæksprutten, og det er resterne af dens fortid. Sådan en blæksprut er et bløddyr. Den er altså familie med snegle, skovsnegle og alle andre bløddyr. Men hvad har snegle, som blæksprutten ikke har? Typiske snegle, der sidder herovre. Parcelhus. Et hus, ja. Og det havde blæksprut også engang. Men for at blive endnu hurtigere i vandet, så er de nødt til at smide det hus her. Men de har et levn, og det er den, der hedder gladius, og den sidder heroppe igennem blæksprutten. Lidt ligesom en ryggrad og stabiliserer den en lille smule. Der er lidt noget, der forhindrer den i at falde helt sammen, når jeg holder den. Og den vil jeg prøve at klippe ud nu. Det er godt lige kørt fra forsøg, for den sidder godt fast. Det er sådan en her.
Jeg må lige knække et stykke op i blæksprutten, så jeg prøver lige at få fat i resten. Det er altså dens gladius, og resterne af dens gamle hus. Og altså også lidt af en ryggrad. I kan se nu, hvor staden den er. Nu er der virkelig intet hårdt i den her. Så det eneste, vi havde, det var altså dens næb og dens gladius. Ja. Og vi lige tager et hurtigt kig på næbet igen. Så kan I måske se, at der er en lille sort del. Det er den hårde del på næbet, hvis den bruger til at knuse sin mad med, som kan være muslinger og fisk og den slags. Men det går ikke, når man er et bløddyr, at sådan et næb er hårdt hele vejen igennem, fordi så ender den med at blive hul i sig selv indenfra. Så jo længere ind den kommer på sin egen krop, jo blødere bliver det her næb her. Det kommer til op og røre ved bagefter. Nu vil jeg lægge blæksprutten op, så I kan se, hvordan den ser ud indeni. Så har vi den åbne. Og det vi kan se, der ligger her, det er den skæller. Der ligger en på hver side. Og det skal de jo bruge til at kunne trække vejret under vand, ligesom fisk også bruger. Det sjove ved det der blæksprut er, at de har faktisk 3 hjerter. De kan bare nøjes med et. De har et, der hedder et gællehjerte, som sidder som sådan en lille klat her. Det er egentlig bare en lille slimklat, som sørger for at pumpe blodet rundt i gællerne. Der sidder en til hver eneste gælde. Og så har vi systemhjertet, som sidder heroppe, en større hjerte, som sørger for at pumpe blod rundt i resten af kroppen. Så heroppe, der har vi, der kan godt se, om det er en han eller hun. Og siden der kun er en plade det her, så er det en testikel. Det er altså en han-blæksprutte, vi har her. Og så har blæksprutterne jo blæk, selvfølgelig. Der er nogen, der ved, hvad blæk er brugt til. Hvad siger du? Til at skrive med. Det blev nemlig brugt til i gamle dage. Og nu vil jeg lige vise jer, hvor meget blæk der er i sådan en blækpose her. Så vi mennesker, vi har altså brugt det til at skrive med, men blæksprutten, den bruger det ikke til at skrive med. Den bruger det, hvis den bliver bange og skal flygte fra rovdyr. Så skyder den en sky af blæk ud, og så kan den nå lige at gemme sig, hvis den er heldig. Hvis det var en muræne, der var efter den, så vil murænen faktisk tabe tråden, eller sporet af blæksprutten, fordi udover at den selvfølgelig ikke kan se noget, så vil den her duft, der er i blækket her, gør, at murænen ikke kan lugte blæksprutten længere, og bliver totalt forvirret over, hvad det var, den overhovedet jagtede til at starte med. Kan I se her? Så kan I se blækken. Det er sådan en lille pose her. Og der skal fylde rigtig mange blæksprutter til at skrive en tyk bog, som I kan forestille jer. Så heldigvis har vi fundet ud af at lave det på fabrikker i dag. Men I er velkommen til at komme op, så kan I få lov til at røre lidt ved de her tænder her, og næbet, og kigge på blækken, hvis I har lyst til det. Hvad tænker du?